sagt ja endnu. Men den sidste komiker, jeg er med til her, lige inden 10 minutters pause, det er Rasmus Christian Sørensen. Han er fra Hobro, og han er sindssygt lækker. God dag. Hygge jer. Har I det godt? Er vi ved at være fulde? Næsten. Jeg synes, du har det rigtig godt, kan jeg se. Det er fantastisk. Vi kan skåle senere. Hvad med mig? Ja, det var fantastisk. Vi skal så meget på det senere. Ej, men jeg har lige fået sådan en speciel bog, hvor der var sådan nogle forskellige forskellige ordsprog. Og der var et ordsprog, jeg tror der er for pædofile. Det var sådan noget med hellere lille og doven end stor og doven. Jo, det tror jeg. Ja. Hvor mange her har en fjernbetjening? Prøv lige at sige nø. Hvor er det fedt, jeg får hele sagen til at sige det. Jeg har nemlig også en fjernbetjening. Og den ser sådan her ud. Det er en Sony. Den er fantastisk. Der er de sædvanlige knapper med alle mulige 1, 2, 3 og slukknappen. Og tænd-knappen, det er åbenbart alle knapper. Man kan også tænke på slukknappen, det er meget underligt. Men altså, jeg tror, jeg vil snakke lidt om med strømmen. For vi har alle sammen prøvet, hvor strømmen er ved at løbe lidt ud. Og så begynder man automatisk at trykke lidt hårdere. Og man rykker tættere på fjernsynet, og det forvandler sig lige pludselig til et lysvær. Og bruger kraften med effekt med fjernsynet. Det kan være utroligt. Og man prøver at se, om man kan knække den her fjernbetjening, fordi det skal fandme virke. Og så lidt. Nå, så prøver man at tænke, at det er nok batterier. Så man åbner den så. Og så opdager man så, at batterierne, de er kraften fra 1800-tallet. Altså, det er jo sindssygt gamle batterier, der er i. Altså, man overvejer, kan man overhovedet sælge dem her mere? Altså, det er lige for at man stiller op i, hvad det er værd, og tænker, hvad kan jeg få for dem her? Altså, og verden, det var sådan, ej, er det ikke TPST-batterier? Men det er jo fantastisk. Bare du strøm på den, så kan du få 12.000. Men du kan få en 50. Altså, for helvede, mand. Altså, kender I de der gamle batterier, hvor man kunne tjekke, om der var strøm? Der når man skulle trykke på dem, og så kom der noget. Altså, det var virkelig, man var ved at mase fingrene af dem. Kom nu. Lidt strøm. Nå, pis. Altså, men altså, man tager de her batterier, og så, hvad gør man så? Man skifter den ikke med det samme. Nej. Man prøver lige at rulle med den. Fordi det kan jo være strøm, der lige har lagt sig lidt på den ene side, så det skal lige igen. Altså, man leger den Dynamo-lygte, man skal... Kom så! Yes! Og hvad gør man efter noget pille på den? Jo, man sætter fandme klappen på igen. Og så prøver man sådan, og det virker fandme stadigvæk. Nå, så starter man forfra, piller på igen. Så tager man så et batteri. Og så kigger man på det, som om man kan lave det. Sækken, det er plus, det er minus. Nej, jo, putter det. Nej. Og så prøver man at ryste den, som om det er en ketchupflaske, der skal spænde lige det sidste ud. Helvede. Og så sætter man det igen, og der prøver man så, man sætter kraften i igen, og så prøver man. Og det virker stadigvæk. Så kan man så, man tager begge batterier ud og prøver at bytte plads. For det kan være det ene side, prøver mere på. Så man prøver lige at bytte plads. Og hvad gør man? Og prøver igen det virker. Det er stadigvæk ikke. Nå, hvad gør man så? Jo, man har lige batterier derhjemme. Nå, hvad gør man? Jo, man har en gammel VHS-afspiller, hvor der er en fjernbetjening. Så tænker man, hey, jeg tager sgu da bare dem 10 batterier. Så det gør man. Og så opdager man så, at det er så mindre batterier, end det man skal i. Nå. Så prøver man at lege professor ting. Hvis jeg nu tager 2 ledninger her, og så clear! Nej, det virker stadigvæk. Hvad gør man så? Jo, man finder en fjernbetjening fra en DVD-afspiller. Og det passer, sjovt nok. Og så, jamen, så kan man lige finde op på den. Så hvis man lige 2 sekunder. Det tager en helvedes tid at skaffe batterier. Så hvis man 2 sekunder. Ja, okay. Skal jeg hjælpe dig? Jeg har en kød her. Ja. Klar, okay. Ja, her. Hovedet fejler. Ja. Ja, det går sgu da godt. Jeg har prøvet det her før. Og sådan, yes, og man kan tænde fjernsynet igen. Fantastisk.
Men så er der ikke en skid fjernsyn, så vil man gerne se DVD. Nej, men der var et ordsprog til den her bog der, og det var, der er intet så galt, at det ikke er godt for nogen. Og jeg tror godt, at det kan gå pænt galt. Altså, hvis jorden går under, så tvivler jeg på, at der er nogle mennesker, der er glade. Altså jo, måske i hovedets vidne, så bliver jeg nok bare lige lidt glad. Yes, vi fik ret! Vi sagde det til jer! Det var ikke den rigtige dato, men vi fik ret! Altså, hvis min hemorrhide begynder at væske, jeg tror heller ikke, det er godt for nogen. Altså... Nej, overhovedet ikke. Hvis du har sagt ja, så skal du ind og sidde. Det kan jeg godt. Tak for det. Ej, men nu kommer alle de der konfirmationsfester her, og min lille søster skal konfirmeres, og så skal hun til at begynde at drikke. Og det fik mig til at tænke på min allerførste fest. Og den har været ganske almindelig, ligesom alle andres. Man kommer ind i den her store stue, hvor der er en helvedes masse mennesker, der er de smarte, populære fyre, der bare har været i byen i lang tid, og de er klar på, at så er de fede trunde, der sidder i hjørnet og græder, fordi der ikke har givet snakke med dem, og så sidder man inde med det her kæmpe store bord, og så kommer der en flaske Jack D på bordet. Og da den kommer på bordet, så kan man så tænke lidt på, da min mor plejer at sige til mig, at jeg skal prøve at smage det, der kommer på bordet. Jo. Så jeg tager den flaske og begynder at drikke af den. Og det er godt det. Så imens, så begynder jeg at tænke lidt over, at det min far plejer at sige, det er, at du skal gøre det færdigt, du begynder på. Jo. Så jeg drikker den her flaske her, og 10 minutter senere, så spænder jeg ud på toilettet. Brækker mig som en sindssyg. Og det fik mig så til at tænke på, hvor fucking sygt det var værd at gå til familiefest med mine forældre. Altså, min mor hun vil rende rundt, smage på alting, min far vil rende røven af hende, og prøve at bunde resten af lortet, altså, jeg tror min far han går i stå, når han kommer til toilettet, det var da utroligt. Men så kommer en af mine kammerater ud og siger, prøv at høre, du skal ikke tænke så meget, når du drikker, og han gav mig så sådan to små piller, og sådan en lille smiley på, det var det søde, så dem tog jeg, og går ud som lys, og vågner op 2 dage efter. Godt nok i min egen seng, men jeg var nøgen, kunne jeg mærke, og der ligger en ved siden af mig, så jeg tænkte, yes, jeg har scoret, ja. Og så den gentleman jeg nu er, så vil jeg selvfølgelig lige holde armen rundt om hende, og lige kysse på kinden. Og det jeg gør det, så kan jeg så mærke skabet hen ad min kind. Ja, så går det så op for mig, at det er min mormor, der ligger der. Ja, det synes jeg er klart, men hun har været død i 2 år, så... Det var alt for mig.